Hej og velkommen. Som I kan se, spiller jeg Terminal med lidt forskellige våben. Og jeg er nu blander jeg lige noget andet ind. Jeg har jo været med i mange turneringer i 3, så jeg tænkte det kunne være fedt nok at lave en selv med en ven eller et eller andet til at hjælpe. Hvis I spørger ned under videoen, add mig som ven eller skriv til min e-mail suarezirm@hotmail.com. Og hvis I er med, så er det cirka 10 ud af 10 free for all. Og det er 29. september en lørdag. Og her kommer alle de bandede ting, som I ikke må bruge, som er lidt nederen at spille med sådan noget der bruger. Det er Tactical, Hot Ever Radar, C4, Claymore, ingen shotgun eller bazookaer. PS, add mig som ven. Så skriver jeg her, når I spiller når I begynder turneringen. Jeg hedder Jan Tutoriale, eller add min Danskerboy 80. Så. Men nu er det så sådan, jeg ikke lige er verdens bedste, så jeg tror bare, jeg går på specialplads, når vi spiller turneringen. Så holder jeg øje og skriver, når I skal spille alt det der, som jeg har sagt. Slut. Ses, peace.